Hej, jeg vil i denne video vise dig, hvordan du installerer NetIPTV på dit Smart TV. Først skal du klikke på Hjem-knappen, som er i midten af fjernbetjeningen. Klik på den. Gå så til anbefalede programmer og klik på ikonet. Find så forstørrelsesglasset og klik på det. Søg efter NetIPTV. Du kan se min app blandt forslagene. Det er nummer 2. Vælg denne. Klik så installer og vent på at appen installeres. Når appen er færdiginstalleret, klik på åben. Så jeg klikker på åben. Og jeg kan se, at appen er blevet installeret korrekt på mit TV. For at programmet skal kunne fungere korrekt, skal du købe et playlist-link. Dette kan du gøre fra hjemmesiden, som du finder i beskrivelsen af denne video. Du kan også finde linket på denne hjemmeside i den første kommentar til denne video.